Der er jo samme favorite vlog. Det er en hurtig, hurtig vlog til The Danish Thumbnails. Hende er rigtig sød. Altså prøv nu her, pige. Du skal ikke undskyld, fordi du har ikke lavet en video. Forstå mig ret. Altså du har alt det tid i verden til at lave en video til YouTube. Altså kig på mig. Jeg er fandme næsten 33. Og lige præcis på det tidspunkt, jeg er arbejdsløs. Altså, jeg kan godt nok lave en video en dag, og så bare lige skip en latterlig dag, der går ikke noget, og så lave en anden vid. Men YouTube does not run your life. You run your own life. Så det er ikke nødvendigt, at du skal bare undskylde. Okay? Så det var det, og jeg håber, du fortsat har en rigtig, rigtig god dag. Og husk, at alle sammen, der siger The Danish Thumbnails og alle hendes abonnement, du kan også komme og se mig også. Ha' god dag. Hej.